I dag er det den 5. september, og vi er taget over i KKIC, hvor der er en stor ilderudstilling. Her kan opdrætterne få bedømt deres dyr, og vi vil også gerne lære noget mere om dem. Er det dine alle de der? Det er det, ja. Og hvor mange er der? Jeg har 14 med. Det var vildt. Nej, 15 med faktisk. Hvordan er det startet, det her, den her galskab, er jeg lige ved at sige? Jamen, det er jo, man ser dyret et eller andet sted. Nogen, der er ude at gå, eller man ser det i en dyrehandel. Og hvor gammel var du, da du fik den første? Jamen, det er jo så 10 år siden, så der har jeg været i starten af 30'erne. Nu kan du ikke nøjes med én? Det kan man ikke, når man har iler. Det er, man får ilernitis. Nå. Så én bliver hurtigt til mange. Jamen, er de ikke ens? Eller er de forskellige personligheder ligesom? Der er forskellige personligheder. Fortæl os lige lidt om dem. Jamen, du kan jo godt få en, der er stille og rolig, og som godt gider putte, og så kan du få en, som bare spurter rundt og ikke kan sidde stille. Kan du fortælle noget om dem, du har her? Jamen, der er lidt forskelligt. Der er nogle valpe, for eksempel nogle store valpe. Det er en, der ligger der. Og hvor gammel er den? Hun er fra maj måned. Ja. Og så er der en lidt ældre dreng, eller ældre. Han er et år. Og så er der en på 2 år. Det er en tæve, er det? Jo, det er det. Og hun er en gore. Hun er langhåret. Lad os lige høre, jeg ved slet ikke noget om, hvor længe er man gravid, når man er en ilder og sådan noget. Det er man 42 dage. Okay. Og hvor mange unger får man? De kan få mellem 1 og 12 normalt. De kan også få flere, jeg har hørt om op til 18. Og så, hvor længe kalder du dem en valp? Det gør man indtil de er jeg vil sige omkring til et år. Der kalder man dem jo junior. Ja. Men når de er omkring 6 måneder, så er de teenager. Så er det ikke så meget valpe mere. Så. Jeg kan da regne ud, når du har så mange, så må du få en masse unger. Det gør jeg også. Jeg har opdrætter. Jeg bor lidt nord for Randers. Og opdrætter valpe. Nogle af dem er mine egne. Jamen, er det ikke svært at komme af med alle de ildunger? Nogle gange er det. Lidt specielt, hvis der kommer rigtig mange valpe. I år har været et rigtig godt valpeår for mange. Og så er det svært at komme af med dem. Jeg sidder stadigvæk med nogen, som er til salg. Men det vil sige, at din, hvad kan vi kalde det? Dit hold af ilder, det vokser og vokser. Jamen, der falder jo også nogen fra, desværre. Ja, så kan du fortælle, hvor gammel sådan nogen bliver? De bliver mellem 3 og 6 år. Nej, de kan godt blive ældre, men det er ikke så tit, det sker, desværre. Hvad har du til dem derhjemme? De må bruge en masse plads. Det gør de også. De bor i værelset, og jeg bor i stuen. Jeg har en toværelses. Så nede i værelset, der står buer og løbegård, hvor de bor. Og så kommer de så ud og løbe i hele huset. Det gør de? Ja, det gør de. Jamen, må det ikke give en masse griseri og lugt i din lejlighed? Altså, man skal jo sørge for at gøre rent. De går jo på kattebak, som I kan se. Men selvfølgelig sker der uheld. Så er det jo bare med at tørre det op. Jeg troede knæme, det var foder, det du kalder en kattebak. Nej, det er træpiller. Hvad koster sådan en iler? Ja, det er lidt forskelligt, men det ligger på 1.500 til 2.500. Afhængig af, hvilken opdrætter man vælger. Og så er de som regel chippet og vaccineret. Ja. Nu kan jeg se, at du står der og ærer en. Ja. Den ser rigtig fredelig ud, men jeg har hørt, at de kan bide noget så eftertrykkeligt. De kan de også. Hende er heller ikke helt verdens bedste. Det er jo et rovdyr, så de har rovdyrstænder. Når de så bider, hærer de sig så fast, eller er det bare sådan en lille hurtig bid? Nej, de kan godt sætte sig fast. De kan låse kæben sådan, så de bare sidder fast. Og så skal man så ind og have fat, for at kan åbne kæben igen og få fingeren ud. Man skal ikke bare flå fingeren ud, så bliver du flået. Er du blevet bidt? Det er jeg, op til flere gange. De her hanner, de er jo betydeligt større end hunderne, kan jeg se. Ja, det er de. Hvordan er deres temperament i forhold til hunderne? Altså, de brunstige hanner, de kan godt være sådan lidt mere op at køre. Men dem, der så er blevet kastreret eller har fået implantat, de er sådan lidt mere rolige i det. Hvad er implantat? Implantat, det hedder tuberolin-implantat. Det er lavet til hunde mod binyrekræft.
Men så har man fundet ud af, at det har den, at det kan også virke på ildere. Men det har også den virkning, at det kan få hanner til at gå ud af brunst, og det kan få tæber, sådan så de ikke går i løb. Er det en indsprøjtning, eller hvad? Nej, det er sådan den lille sådan, den mærkes lidt som en chip. Det er sådan en lille lille e, der bliver skubbet ind i huden. Det har jeg aldrig hørt om før. Nej, det er også, ja. Det er noget, man bruger. Nå, og hvad for en har du sat sådan en i? Jeg har ikke... Jo, hende, der sidder der. Er det noget, man kan mærke, eller sådan noget? Det kan man nogle gange. Jeg ved ikke, om jeg kan mærke det på hende her. Der sidder noget her, men det kan så også være en chip. Der er en lille knop. Ja, men det kan også være en chip, der sidder. Hun har chippet. Ja. Nå, chip. Så, men det føles som sådan en lille, der det sidder kommer under helt derind. Ja. Det er ikke i ørerne. Nej. Chippen sidder bliver som regel her i nakken et eller andet sted. Sig mig, det ser ud som om, de er meget fredelige. Du tager dem på en bestemt måde, tror jeg. Prøv lige at vise, hvordan det er, du tager dem jo op. Jeg du har tager dem i hvert fald ikke op helt tilfældigt. Lad os lige se, hvordan du gør, når du tager en op. Nej, det er sådan lidt forskelligt. Jeg tager jo bare... Rundt om maven? Ja, sådan rundt om her. Hvis det er sådan en stor hand, for eksempel. Jeg har en stor hand, der ligger der, som næsten vejer 2 kilo. Så han er ikke altid så nem lige at få rundt om. Nej. Fordi han er tyk. Ja, så skal man lige nogle gange have hånd mere med. Undgår du så, at de bider dig, når du holder på den måde der? Nej. Nå. Altså, de bider ikke mere af den grund. Nå. De er bare fredelige, dem der. Ja. Nå, den er i hvert fald søvnig. Hold da op. Det må jeg nok sige. Det var en ordentlig flok. Ja. Hvad er det, du skal i dag? Du skal have dem bedømt? Ja. De skal ind til dommerne på et eller andet tidspunkt. Og så bedømmes på... Ja. Hvordan deres pels ser ud, hvordan deres aftegninger ser ud. Ja. Den har lige været inde. Det er en af mine valpe, som jeg lige har solgt i år. Eller solgt i dag. Hvad er der i vejen med den der? Jeg synes ikke, den har nogen hår på halespidsen. Hvorfor? Den der? Nå, hun har noget, der hedder fedthale. Nå, hvad er det? Det er, du ved, ligesom når vi andre vi får bumser. Små sorte knopper. Det får de også på halen. Og så mister de hårene. Det ligner lige... Ej. Jeg tør ikke sige rottehale. Nej, det gør det. Det ved vi godt. Det forsvinder så ved næste pelsskifte, når de begynder at gå i vinterpels. Okay, det er ikke noget permanent. Så forsvinder det. Så det er permanent. Det er rigtigt. Så kan man nogle gange se, om der sidder sådan små sorte knopper på. Som er små bumser. Nå. Det er godt, vi ikke får sådan noget, når vi får bumser. Jeg mister håret. Nå, du har solgt en i dag? Jeg har solgt 2 i dag, faktisk. Er det rigtigt? Ja. Prøv lige at vise os, hvem du har solgt. Jamen, den ene, hun har allerede flyttet den, over sin egen løbegård, og den anden, det var jo så den, der... Der lige kom der? Den der. Og hvad skulle den så koste, den lille der? Hun kostede 1700. Den er også flot. Ja. Flot tegning i ansigtet. Ja, hun. Og der har jeg jo så faren faktisk til hende. Nå. Ja, det er rigtigt, de ligner hinanden. Ja. Hvem er så mor? Hende har jeg solgt. Har du solgt hendes mor? Ja, hun kunne desværre ikke sammen med alle mine andre tæver, så, og hun fungerer bedst alene, så, så nu bor hun hos en ung pige, som er glad for hende. Er det dit indtryk, at der bliver flere og flere, der vil have ilder, eller er det bare sådan en konstant? Er det det? Ja. Hvordan kan det gå, at de sammen kommer? De ikke op og slås? Nej, altså nu de fleste af dem her, det er jo valpe. Og dem, der ikke kan sammen, dem har jeg jo ikke sammen. Jeg har 3 derovre, som ikke kan med dem her. Nå. Så der dem har man jo. Jeg har flere forskellige hold derhjemme for nogen, der ikke kan sammen. Hvad sker der, når sådan 2 bliver rasende på hinanden? De slås. Kan de godt bide hinanden ihjel? Nej, det har jeg aldrig hørt om. Men de kan godt lave store skrammer på hinanden, hvis de vil. Så det skal man helst undgå. Er det en dyr hobby? Hva? Det er det. Det må du heller lige fortælle lidt om. Det er en dyr hobby. Ja. Ja, altså det koster jo... Ja, det koster, fordi du vil hele tiden have nogle flere. Ja, men også fordi nu er jeg jo opdrætter. Og så skal jeg jo også have nogle ordentlige avlsdyr, så køber jeg fra udlandet. Ham her, han er fra Polen for eksempel. Og jeg har en fra Rusland. Hold da. Så der koster det jo alligevel en 4-5.000, når man skal købe sådan et dyr hjem. Og så er der foder. Så er der foder, så er der træpiller. De får også kød, råt kød. Ja. Råt kød? Ja.
Så ja, det er dyr. Hvor meget er dyrlægeregningen på det budget der? Det tør jeg slet ikke sige. Jo, du bliver nødt til det. Jeg tror, i år har jeg brugt omkring 10.000 på dyrlægeregninger. Er det bare vaccinationer, eller er der også nogen, der har slået sig? Det er det hele med sygdom og vaccinationer og implantater og chip og hele måden. Så har jeg brugt omkring 10.000 allerede. Ja, men nu har du også mange. Det har jeg. Jeg har også solgt en del, men det er ikke noget, man... Det er ikke noget, der giver overskud nu. Nej, det giver stort. Tænkte jeg lige før, at det var da en god forretning. Det er det ikke. Kan jeg sige, det er det ikke alligevel. Det er det ikke. Det giver... der er underskud på kontoen. Ja. Man skal gøre det, fordi man synes, det er hyggeligt, og man, ja, man har noget, man kan bidrage med. Vi skal lige hen og se den der fra Rusland. Ja. Det er godt nok en stor fætter. Hvor gammel er den? Han er 2 år gammel. Hold da op, en kæmpe. Ja. Der sidder faktisk en derovre, som har en, der er endnu større. Den skal vi hen og se lige om lidt. Så skal den jo være far til nogen, skal den ikke? Det er han. Han er faktisk far til en de eller anden derovre. Nej. Ham, der er lige i midten nu. Nå? Han er faktisk far til. Nå? Ja, selvfølgelig. Der er jo også en mor inde i billedet. Hvad så? Jeg synes, du kysser den. Ja. Kan ikke finde på lige at bide dig i læben? Nej, for dævlen. Det er for noget, den slikker mig på læberne. Ja. Er du tør? Det tør jeg heller ikke med mig alle sammen, skal lige sige. For der er ikke alle, der er ansigtsvandt. Nej. Men ham her, han er... Han er godt nok en kælgris, hva'? Mm-hmm. Og det er du også. ja. Det er jo mere at nyde det. En lille russer? Ja, en lille russer. Og hvor længe var det, du havde haft den? Den har jeg haft i 2 år nu. Ja. Så. Den anden dernede, hvad er det for en? Det er Prut. Og sikkert et navn. Jamen, det hedder han. Han hedder Prut. Nå, det er også en han. Ja. Kan de virkelig gå sammen, 2 hanner? Det kan de godt. Ham her, han har implantat. Nå, okay. Så han er ikke... Så fredelig. Ja, det er. Se, du har jo allerede lært os noget. Alt det med implantat og sådan noget. Det ja, nej. Der er meget at lære, det kan jeg godt forestille dig. Jeg lærer stadigvæk ting efter 10 år, så... Ja. Jamen tak, fordi du lige havde tid til at snakke med os. Jamen selv tak. Det bamsen var en ordentlig bamse. Ja. Han er jo større end Aarhus. Det er han. Er den også fra Rusland? Ja, det er den. Var det samme sending? Nej, nej. Det er det ikke. Ham der året efter. Ja. Nå, det er også en kælegris. Ja, ja. Det er de alle sammen. Hvordan bærer man... Det er en albino? Ja. Røde øjne? Ja. Ja. Hvordan går det til, når man køber en iler fra et andet land? Skal du selv over hente den, eller hvordan? Altså, det skal du jo nogle gange, men altså, nu har vi så været heldige med, at de fleste af gange, så har vi kendt nogen fra udlandet, hvor vi så har fået dem til at hente dem for os. Og så enten er de kommet til Danmark, eller vi er taget ned til dem. Hvordan gik det med den der? Ham her, han kom ned til en nede i Letland, hvor han så blev hentet af en anden veninde, som var nede og hente 3 stykker i Letland. Så det var en lang rejse? Det var en lang rejse. Hvor gammel var den, da den var ude på den rejse? Jamen, der var han jo ikke andet end 16 uger. Så det er en lang tur for de bitte venner. Ja. Har du også en masse ilder med? Ja. Hold dem der. Hvor mange er der? Der er 26. Nå, det er dig, vi har hørt om, der har så mange med. Ja, en af dem. Der er en til, der har flere med. Jeg har hørt, at det er en helt umulig at begrænse sig. Ja. Prøv lige at fortælle, er det dine alle de bure her? Ja, det er det. Altså, den grønne og den røde der er ikke mine, men resten af dem her, det er mine. Altså, de to lyserøde, de to røde? Og den lyserøde og den grønne. Ja. Det var da helt vildt. Hvad går de så i derhjemme? Der går de i, nogle af dem går i store bure, og andre af dem, der har jeg lavet løbegårde. Fordi de har hele kælderen. Så der er cirka 114 kvadratmeter derinde, indrettet til iler. Nå. Du har en kælder. Det har jeg. Jeg hørte lige en, jeg talte med før, der havde en toværelseslejlighed, hvor de fik det ene værelse. Ja, men jeg har kælderen, men de kommer så også op og løbe i stuen, altså, men de bor i kælderen. Ja. Jamen, så. Hvis nu døren står åben, løber det så ikke ud i naturen? Jo, men det gør den ikke. Du må være skrab, når der kommer nogle gæster eller ud af min fordør, den er altid låst, og så må folk banke på, og så går jeg ud og åbner. Fordi det er du simpelthen nødt til. Ja. Så. Hvad vejer den? Det ser ud som om, den er lidt tung. Han vejer 2,5 kilo lige nu, og han er ved at tage på, fordi han er ved at komme op i vintervægten, så han kommer op på omkring 3 kilo. Så. Og du har fundet en lille bitte en der? Ja. Det er også Hannes. Ja. Det er lille Runita. Er det en lille pige? Ja.
Det er jo en stor forskel. Kunne I godt finde på at parre de to? Nej, det kunne jeg ikke, fordi han kan slet ikke nå, fordi de bider fast i nakken, og så krummer de sig sammen. Og så meget kan han ikke krumme sig sammen og få fat i hende. Nå. Så der skal de altså, jamen hun er lækker, jeg ved. Man skal kigge efter en i nogenlunde samme størrelse. Ja. Nå. Jamen, jeg ved godt, hun er lækker. Han er da interesseret i hvert fald. Ja, ja. Det er bier. Ah. Er du avler? Ja, det er jeg. Og kan du godt afsætte alle de ildåbner der? Det har jeg kun den til nu. Det har ikke været noget problem. Så må det være rigtigt, der er mange, der er mange interesseret. Der er mange valve i år, specielt i Jylland også. Der er mange valve. Det er mest Jylland. Ja, der er faktisk ikke nogen rigtige, der har lavet valve på Sjælland, sådan vi kender til. Hvor kommer du fra? Jeg kommer fra Assens med mig, samme sted som mig, faktisk. Ja. Så. Vi smittede hinanden. Kendte hinanden i forvejen. Hun har smittet mig. Da jeg flyttede til Jylland, der havde jeg kun fem ilder eller sådan noget. Ja. Så det er Hanne, der har smittet mig. Ja. Og hvor mange år har du så haft biler? Det har jeg haft siden 95. Så det er mange år. Og så har jeg avlet siden faktisk 2001. Det er 20 års jubilæum, du har det? Ja. Det er det. Jeg har 10. 10, 12. Jeg kan se, I vil med jeres dyr. Det er sikke, de bliver kysset. Ja. Jamen, hun er bare en darling. Ja. Det er hun lidt. Hun er en lille darling. Nick, der er et kæmpe bord her fyldt med en masse ting. Hvad er det? Det er til vores lotteri. Vi afholder lotteri, hvor man kan købe lodder for 5 kroner stykket. Og så har man mulighed for at vinde nogle af de her dejlige præmier. Men det er jo kattemad og hundemad, og der står her, og det er jo ilder, der er. Ja, det er fordi ilderen er et rovdyr, og de har brug for høj proteinholdig mad med ikke så meget korn i. Og det er det, man typisk giver katte og hunde, fordi det er også rovdyr i naturen. Hvis de løber vildt. Nå, så det skal man bare købe til sin I og for sig, ja. Man skal sørge for, at der ikke er så meget korn i. Fordi de kan ikke, de bruger ikke kornen til noget, ligesom gnaver, de gør. De bruger kød og proteiner. Okay. Og så er der en masse legetøj, synes jeg, det henne. Leger de meget? Det er nogle meget aktive dyr, og de skal faktisk aktiveres minimum 2 timer om dagen, vil jeg sige. Min egen får væsentligt flere timer om dagen. Jeg har selv 5 hjemme, så der er... Det, har du 5 ilder? Det tager noget tid, ja. Det har jeg. Og hvor har du dem hen? I et bur? Dem eller? Har jeg stående i et bur, når jeg er på arbejde. Når jeg så kommer hjem, så lukker jeg dem ud, så løber frit i huset. I hele huset? Jamen går de ikke af klatter? De kommer ikke i stuen, men... Nej, de bruger en kattebakke med trappeller i. Men kan de godt lære det? Ja, det kan man lære dem lige så vel, som du kan lære en hund, at den skal gå ud i haven og lave. Så kan du lære en ilder, at den skal gå i kattebakken. Kan de ikke finde på at lave noget udenfor? Jo, det kan de godt. Men ja, så får de skæld ud og næsen. Det er et spørgsmål om at skælde dem ud og løfte dem op i bakken, når de gør noget ud for bakken. Stikker du så også næsen ned i tisse og skælde ud? Nej, det gør jeg ikke, for det forstår de ikke, dyrene. Nej. Så det er vigtigt, at man bruger en meget bestemt tone, når man får dem som valp for eksempel. Så er det vigtigt, at man opdrager dem og lærer dem, at når man bruger en meget bestemt tone, jamen, så betyder det, at så er jeg gal. Ja. Og så gør du noget, jeg ikke vil have. Og det er lige så vel som når de bider, så skal de også have at vide, at det må de ikke. Ja. Hvis man ikke lærer dem det fra starten, så lærer de det ikke. De minder jo om andre dyr, man kunne have derhjemme, altså. Ja, du kan sammenligne dem med hunde, katter, kaniner, hamster og børn i og for sig. Ja. Men alligevel er det ikke så udbredt at have en ilder, som det er alle de andre dyr? Nej. Altså man kan sige, før hen midt 70'erne, sidst i 70'erne, der var det meget udbredt dyr, også i Danmark. Mange havde dem som kæledyr, og så skete der det, at det døde lidt ud igen, og så det er lidt for vilde dyr, og det er... Det kræver meget tid at have dyret, og derfor så går folk over til de lidt nemmere dyr at passe, sådan noget som katte og hunde, og ting, som børn nemmere kan håndtere, måske hamster og kaniner, som de synes er spændende. Vil du anbefale sådan et dyr til en familie med mindre børn? Det kan sagtens lade sig gøre, ja. Hvis du sørger for at opdrage ilderen godt, så kan den sagtens gå sammen med mindre børn. Vi har flere eksempler på nogen, der faktisk har dem sammen med mindre børn, hvor ilderne stort set finder sig hvad som helst. Nå, det gør de. Ja, og de har aldrig bidt. Jeg vil tro, de to ikke gav en ordentligt bid i. Vi tager jo vores egne med ud og er i Maxi Super Pet World og Plantorama, blandt andet her i Odense, men også over i Jylland og på Sjælland. Vi tager faktisk rundt i hele Danmark og viser dyrene frem, så vil vi gerne vække en weekend ad gangen, hvor vi så bedsteforældre kan tage børnebørnene med ind og røre ved en ilder og høre lidt om dyret, og forældrene kan komme med deres børn, og andre interesserede kan komme og høre om dyret og få lov at snakke lidt med dem. Hvordan kan det være, når du nu
er vild med sådan nogle dyr, at du ikke nøjes med en eller to. Det er næsten alle, der er her, de går helt amok og får rigtig mange. Det er fordi folk, der er her, det er som regel det, folk, der går meget op i det. Og det er nogle energiske mennesker, der gerne vil have nogle pæne præmier stående hjemme på hylden. Og det er selvfølgelig fint nok, det vil jeg også gerne sælge. Ja. Men man starter jo med en, kan man sige, og så tager det lidt til, fordi det, man bliver afhængig af dyret. Når man først har en, så vil man egentlig gerne have to, og man skal lige prøve med en tredje, og så lige pludselig så brømler det hele med dyret. Ja, så får de unger. Det kan man få, ja. Vi fik unger et år, så havde vi 15 lige pludselig. Og hvad gør du så? Dem har vi jo så solgt ud af. Så trænede dem op hjemmefra, og så har vi solgt ud af dem. Bliver man ikke nødt til samtidig at få aflevet nogle stykker? Jo. Der er desværre det, at den hyppigste dødsårsag for ilderne her i Danmark i hvert fald, det er kræft. Kræft? Ja. Det må du lige fortælle om. Kræft hvorhenne? Jamen, det kan være overalt i kroppen, faktisk. De kan få kræftsvulster, og de kan få binyrekræft, og de kan få... Lige så vel som mennesker kan, så kan de få det. Ja, men de bliver jo ikke ret gamle. Nej, normalvis ikke, men det er jo så blandt andet, fordi kræften den træder ind i en tidlig alder. Ja. Nogle bliver jo ikke andet 2-3 år, og andre de bliver gennemsnittet, kan man sige, det er måske 5-6-7 år gamle, men der er jo eksempler på nogen, der er 10-12-13 år gamle. Ja. Men det har jo lidt med linjerne at gøre, med gener og hvordan man passer dem og alle de der forskellige ting også. Hvor gamle er dine egentlig? Jeg har... det var et godt spørgsmål. Jeg har tre, der er 2,5 år. Og så har jeg en, der er 1,5 år. Og så har jeg en, jeg har købt i år, så han er lige knap 1,5 år nu. Og du er ikke træt af det, kan jeg se på Nej, dig? Nej, det er jeg ikke. Det er mine dyr, det er mine børn. Ja. Går du også og kysser dem, sådan som jeg ser damerne går og kysser? Og jeg deler også gerne min mad med dem, selvom det ikke altid er helt godt af det. Jamen, jeg kan se, at de ligefrem lader dem kysse sig sådan helt ind og slikker på dem. Ja. Typisk, hvis jeg skal tage en ilder op for første gang, at jeg ikke kender ilderen, så tager jeg dem gerne op til ansigtet. Fordi hvis de er aggressive og napper efter min næse, jamen, så er det nogle ilder, man ikke kan snakke sådan med. Altså, så skal man ikke lade dem rende op på ens skulder, fordi så bider de ind i ørerne eller i hovedet. Hvis jeg kan tage næsen op til dem og snakke med dem, jamen, så Ja, der var en, der sagde, at den skulle være ansigts... Var det ansigtstarm eller sådan noget? Ja. Altså, man skulle få taget den op, uden der sker noget? Tidt ofte, så er det jo sådan, at hvis man tager dem op i vild leje, selvfølgelig, så kan man ikke altid regne med, at de ikke napper. Fordi det, når man leger, jamen, så bider man jo i legetøj, som du kan se. Der har jeg også. Så. Lad mig lige se dine hænder. Er du blevet bit? Altså, det er jeg mange gange. Nu har jeg håndværkerhænder, så det er ikke... Nå, du er håndværker også. Det er ikke, fordi jeg tager så meget skade af det. Men altså, man kan sige, mine, det er, at hvis de endelig bider, så er det et nap, kan man sige. Fordi jeg har trænet mine, og jeg har fået alle de bidmærker, jeg skulle for at tæmme mine dyr. Hvor ondt gør det egentlig? Altså, kan du sammenligne det med noget? Fordi jeg forestiller mig, at det gør vildt. En kat? Ja. De har jo spidse tænder. De er rovdyr, så de har spidse tænder. Altså, lige et hurtigt nap, eller sådan... Det kommer an på. Hvis de napper i leje, så kan det godt være sådan en hurtig nap, og så slipper det igen. Hvis de bider for at angribe, jamen, så bider de, og så holder de fast. Så låser de kæberne, og så klemmer de sammen, og så kan det også nemt bide ind til knoglen. Jeg må indrømme, at jeg skal lige se, om jeg kan overvinde mig til at holde en ilder. Du må gerne holde en af mine. Jeg kan sagtens tage en, der ikke bider. Det er jo fremvisningsilder, så det er... Lover du det? Jeg lover, at han ikke bider dig. Han kan allerhøjst dem på. Men jeg kysser den altså, ikke? Nej. Jamen, det kan være, at den slet ikke vågner. Ej, det er altså synd. Han sover dødssøvn lige nu. Så hvad er det for noget? Det er, når de er i så dyb søvn, så kan du samle dem op, og så ligger de faktisk bare og slasker, ligesom om de er døde. Ja. Det kan jeg se. Jeg vil tippe den til at være død. Øjnene er lukket det hele. Men den anden er vågnet. Jeg kan finde den anden i hvert fald. Jeg kan lige prøve at finde. Hun er vågnet, han. Nå. Jeg kan godt lide at holde en, der er død, hvor jeg lige vil sige. Lad mig holde mikrofonen en gang. Hvordan skal jeg holde den? Ja, du kan sagtens holde den sådan der. Nå, du må godt falde i søvn igen. Ja, han er lidt træt. Der kan man også se den tænder. Ja, det er spidse tænder, den er. Er de lynhurtige, sådan nogle her? De kan løbe stærkt, ja. Jeg ved ikke lige, hvor stærkt, men de skal nok kunne stikke af, hvis der er nogen efter dem. Skal vi lige have
et billede her til kameraet. Er den ved at vågne nu? Ja. Ej, den er fredelig nok. Jeg skal lige se, de lugter altså. Ja, de har en skarp lugt. Det er jo rovdyr, så de har en skarp lugt. Ja. Og de, når de hannerne begynder at gå i brunst, det gør de jo en gang om året, lige så vel som hunderne går i løb en gang om året, så får de en kraftigere lugt i pelsen. Ja. De udskiller noget væske i pelsen, som de kan gnide af i forskellige steder. Og hvis de lige har været på bakken, og så går ud af bakken igen og løber hen over en sko for at sætte duftmærker af og sådan noget, det kan sagtens finde på. Er det her en han eller en hund? Det er en han, ham der. Han er kastreret. Nå. Jeg burde egentlig lugte til en, der rigtig lugter. Ja, men jeg tror ikke, du kan finde nogen, der rigtig lugter, fordi det er lige uden for sæsonen. Jeg vil ikke sige, den lugter. Det er bare sådan en speciel lugt. Ja, det er en meget speciel lugt. Kan du godt mærke det ikke, at din sædvanlige far, der holder dig? Han er vant til at blive holdt. Også af børn. Du kan lige sige noget til mikrofonen her. Det er pas på, at den ikke spiser. Det er en kanin. Ja. Det var sjovt. Man bruger dem jo typisk. Over i England bliver de faktisk brugt til kaninjagt. Så lukker man ned i kaninenes huller, og så kommer kaninen løvende ud, og så skyder man kaninen. Og nogle steder i industrien, jeg ved, når de bygger fly eller større byggeprojekter om bygninger og sådan noget, når der så skal trækkes kabler eller ledninger, så binder man på ilderen og lader den løbe igennem. Nå, for eksempel, hvis man ikke selv kan komme igennem. Der er nogle steder, de bruger det på byggepladser. Det kunne jeg egentlig godt forestille mig, at de er gode til jagt og sådan noget. Kan de få hovedet igennem, så kan de komme igennem. Ja. Når du leger med dem, ja, eller sammen med dem, hvad laver du så egentlig? Altså, kravler de rundt på dig, eller løber du efter dem, eller hvad laver I? Sætter mig gerne ned på gulvet med enten en legepind, eller en mus, eller noget med en klokke i, eller et eller andet, som larmer, som kan få dem til at komme op i omdrejningen, kan man sige. Og ligesom alt det legetøj, det er henne på bordet. Ja. Nå, det kunne være, vi skulle gå hen og tage nogle flere billeder af alt det legetøj. Du vil sikkert gerne vinde noget legetøj i dag, så. Det kan du tro, jeg ved. Der er rigtig, rigtig mange dejlige sponsorgaver. Hvem er egentlig jeres sponsorer? Sponsorer? Vi har mange sponsorer. Maxisur er sponsoreret flere forskellige steder fra i landet. Så har vi Land og Fritid, som man kan se det over. Ja. Og vi har... Så har vi selv været ude og købe nogle præmier, sponsoreret. Royal Canin har sponsoreret noget foder, og vi har været over i vores lokale menu, København. Nå, de har også sponsoreret der. Det var da helt godt. Så ved jeg, Totalbanken, vores lokale bank, har også sponsoreret. Og noget, der hedder Fredsen for You i Tyskland, har også valgt at sende til os og sponsorere. Ja. Og så er der mange af opdrætterne her rundt omkring, der har sponsoreret hængekøj og soveposer. Ja. Ja. Og lidt forskelligt, som vi kunne lægge i lotteriet. Tina, hvis du nu lige kigger hen i kameraet, så er der måske nogen af vores seere, der kan genkende dig her fra Coop. Ja, jeg er fra Coop skole af. Jeg har gået der, siden jeg var 6 år. Og så til 9. klasse. Til 9. klasse. Yes. Men dengang, der var det en lille hund, du gik tur med herude. Der var det hund og kanin og alt sådan noget. Det er ikke rigtig det samme mere. Nu er det blevet til noget lidt andet. Hvornår begyndte din interesse for... Så nu er den gale her. Hvornår begyndte din interesse for ilder? Jamen det begyndte nok for et par år siden, hvor jeg fik en sammen med min storebror, der hed Friski. Men hun døde desværre af organsvigt. Ja. Og så for et år siden fik jeg kontakt med en, der hed Sandra og Nick. Og så fik jeg nogle to andre piger, jeg har liggende herovre. Og så i år har jeg fået ham her. Og på en af mine piger fik jeg ham her. Han er en valp derfra. Han er så langhåret. Ja. Det, der hedder Angora. Ja. Og de er lidt trætte. Ham har lige været op og blive bedømt, så han er virkelig i hopla. Hvor mange har du egentlig nu? Jeg har 5, og så kommer jeg så af med de resterende valp i dag. Jeg kommer af med 3 valp fra min kuld i år i dag. I dag? Ja. Jeg har 2 piger med, og så er jeg lige været over at aflevere den ene dreng, som jeg skulle af med. Du har vel ikke afleveret til hende, der allerede har 26? Jeg har afleveret til hende, der har 32. Jeg har indtryk af, dem, der har ilder, de bliver en lidenskab. Det håber det. Sig hurtigt op. Altså, ja, jeg startede det. Med en, og jeg skulle bare have en. Men så fik jeg 2, og så fik de valpe, og så beholdt jeg en valp, og så skulle jeg have valpe næste år, så ville jeg hellere bare have hænden selv. Og så ham her skal jeg have valpe på næste år. Han er bare en stor baby i år. Og hvad med dig? Hvor mange har du? Jeg har 3 lige nu. Og så er du lidt behersket stadig. Jeg startede med 2, og så jeg en af hendes valpe, og
Den blev jeg altså nødt til at hente. Er det din en af dem der? Nej, hun er over i søster løbegården. Til ham der. Søsteren til ham er. Nå, og den ser måske næsten... Hun ligner ham næsten på en prik, bare mindre. Ja. Hvor har I alle de dyr henne derhjemme? Jeg har dem i sådan to høje bure. Cirka en meter brede hver, så jeg har sådan et 2 meter langt bur cirka. Bor du i en lejlighed eller i... Jeg bor i en treværelses lejlighed. Nå. Og så håber jeg, at de andre, der bor i den lejlighed, de er også interesseret i, eller? Jeg bor heldigvis alene, så ja. De har deres eget værelse, og så har jeg mit værelse og stue. Når folk kommer ind, kan de så godt lugte, der er et rovdyr i huset? Ja. Nick, tak. Det ligger man hurtigt mærke til. Ja. Er det sådan, at jeres gæster, de siger, hvad det lugter af? Altså, når de træder ind ad døren, så den der... Salmiaklugten, den er meget tydelig lige i starten, men altså, når man har været derinde i et kvarter, 20 minutter og halv time, så har man vendt sig til, der ligger egentlig ikke mærke til det mere. Men mindre man sådan begynder at snakke om det, så kan man lugte det igen. Og det er selvom I gør jer umage med at gå rent? Det er det. Altså, det afhænger af, fordi hvis man for eksempel giver nye tæpper hver eller hver anden dag, og tømmer bakken hver dag og sådan noget, så kan det godt være nede på et niveau, hvor man stort set ikke lægger mærke til det. Men når man træder ind, altså også når vi holder dem, så er man slet ikke i tvivl om, at vi har holdt i der, fordi de har en speciel duft, fordi, altså de er et rovdyr, de udskiller speciel duft, så altså, man er ikke i tvivl. Hey, nu ser jeg igen en, der kysser. Ja. Jeg synes, alle dem, vi taler med, de går og kysser deres dyr. Ja. Ja, det er vores lille små bamser. Altså, det er jo ligesom, når folk har hunde. Jamen, det her, det er jo bare vores lille hund. Ja. Altså, det er jo en blanding af en hund og en kat. Vi kan gå ture med dem, og vi kan tage dem steder med hen. Og der er bare nogle enkelte ting, man skal tage højde for med deres foder, og hvordan de bor og sådan noget, i forhold til for eksempel en hund og kat. Når I så ikke er hjemme, så skal I have nogen til at passe jeres ilder. Hvem får I til det? Jamen, altså, jeg har en igennem, ja, det var Facebook, jeg fandt ham for at skulle have hjælp til bidetræning af mine drenge derhjemme. Og han boede ikke så langt fra mig af, så det er egentlig ham, der passer mine, når jeg skal ned. Ja. Det er ikke svært at finde nogen? Altså, min bror, han passer dem gerne, og ellers så mine opdrætter, som jeg har mine piger fra derovre, de passer dem også gerne. Ja. Ellers så mine hvalpekøber fra i år, de passer dem også gerne. Altså, det er nok mere et lukket miljø, ja. Hvor at man giver dem ikke bare ligesom en hund, man giver væk til andre, så skal det være nogen, der har forstand på dem, ja. Fordi at de skal behandles bestemt også. De kan godt nap, og nogen tager det som et bid, men altså, det er det ikke. Det er bare, hvor de... De tykker lidt. Ja. Og det gør ikke... De tykker lidt? Ja. Jamen, de tykker lidt, men, ikke, men altså, ikke noget, der går ondt. Nu har vi selvfølgelig ikke lige en, der gør det. Jo, nej. Jo, ham. Jo. Se, han gør det faktisk en lille smule. Er det sådan lidt kærlighedsbid? Jamen, jeg tror bare, ja, både over, det er bare sådan, ilderen er. Man skal bare være klar over det. Og hvis man ikke er det, så er det der, man godt kan blive bange for dem. Og det er derfor, man ikke bare giver dem til hvilken som helst, der skal passe dem. De skal være klar over, hvad de har altså, håndterer. Jeg tror, de deler vandene meget. Der er jer, der elsker dem. Ja. Det er helt tydeligt. Altså, det er meget med ilder. Enten kan du lide dem, eller også så kan du ikke lide dem. Ja, sådan er det typisk. Det er meget sjældent, hvor der er nogen sådan... Altså, for eksempel min kæreste, han er sådan... Han kan lide dem, fordi jeg har bedt ham om at gøre det. Altså, det er ikke egen frivillige, at han gider at snakke med dem. Så han flytter ikke ind i den lejlighed? Ikke lige nu i hvert fald. Højst sandsynligt. Men nu lever de jo ikke frygtelig lang tid. De har jo en gennemsnitsalder på 4-6 år cirka. Så får du jo bare nogle flere, eller nogle unger. Se, nu napper ham her lidt. Nu gider han snart ikke mere. Hvad med dig? Bor du sådan, at der måske er en, der skal flytte ind til dig, eller hvad? Er det jeg bor lige? Sammen med min kæreste. Og han har ikke noget imod det? I starten, da mine de ikke var bidetrænet, der ville han ikke have noget med dem at gøre. Det var fint, de var der. Han skulle bare ikke have noget med dem at gøre. Nu er de bidetrænet, og nu mener han så to af dem, det er hans. Så han har accepteret dem. Når de er ude, hvad laver de så? Løber rundt. Tager, hvad de kan få fat i. Botter. De laver sådan en sjov lyd. Jeg kan ikke engang efterligne den, men vi kalder den det at botte, hedder det. Botte? At botte. Så render de rundt og botter. Det er sådan duk, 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 duk. Sådan en sjov lyd. Ja. Og så hopper de rundt og leger. Og, altså det er også derfor, det er godt at have to. Harmony, hun siger, snakker jo hele tiden. Hvis du kan få skal jeg prøve at få fat i en, der snakker lidt? Det kunne være sjovt. Men ødelægger de ikke rigtig meget? Hvis I har noget stående, så skal de da gå pille i det? Altså, man skal ildersikre sit hjem. Altså, der skal ikke være huller i ting, som de kan komme ind i, og der skal ikke være fritstående planter, hvis de kan komme til dem. Og ja, altså sådan nogle ting. Der skal ikke stå ting frem, som de generelt sådan kan spise, de ikke må spise. Så altså, man skal typisk ildersikre sit hjem. Ja, for de kan komme både på gulvet og op på møblerne og op på bordene. De kommer, hvor de vil, medmindre de ikke har mulighed for det at højdemæssigt. Nå, der var den, der kunne sige en lyd. Ja, jeg ved ikke, om hun måske vil sige noget. Hun snakker bare generelt meget. Hun siger ikke rigtig noget lige nu. Men hun er sådan det. Er det altid med børn. De skal. Når de skal, så vil de ikke.
Men det er hende, der er søster til ham, jeg havde før. Hun er også angora, langhåret. Hun er bare en pige, så hun er mindre. Hun tæve. Væsentligt mindre, ja. Ja, det er en meget lille tynd en, den der. Det er hun. Hvor gammel er den? Hun er fra den 19. i 5. Hun er lige omkring 12 uger. Og så er den også nærmest en hun er jo lille helt barn. Lille. Ja, altså hun er lille, det er de. Altså ham er han også fra i år af, men han er så lige, jeg tror, han er lige i hvert fald en-to måneder ældre. Ja. Så der er jo stor forskel. Ej, der er meget forskel. Ja. Men han er så albino. Ja, det kan jeg se i de røde øjne, det. Ja. Dem find, de findes det er sjovt, at jeg kan også høre, at I kalder dem drenge og piger og sådan noget. I kalder dem ikke han og hun og dyr. Altså, og jeg kan, altså når det sådan er lidt mere med iler folk, så siger jeg tit tæve og han og sådan noget. Men sådan, når vi står og snakker, så er det min lille dreng eller min lille pige og sådan noget. Altså, det er vores små pelsbørn. Det er det. Ja. Vil I godt ture give dem til et barn, der kom på besøg i dag, sådan en på en 3-4 år, der skulle lige prøve at holde den? Det kommer an på. Nogle af mine dyr vil jeg, nogle vil jeg ikke. Fordi nogle er lidt mere tilbøjelige til at give den op. Hvor at nogle af dem, jamen de gør ikke noget. Ja. Altså hende her vil jeg nok ikke give til en lille... Jeg skal over og så sætte min ind til bedømmelse. Men tusind tak, fordi du havde tid til at snakke med os. Jamen selv tak. Og hvad var det, du var lige ved at sige? Jamen hende her vil jeg nok ikke give til et barn, fordi hun ikke er så gammel og ikke er bidetrænet endnu. Men mine store drenge derhjemme, der er fra maj sidste år, dem vil jeg godt ture. Jeg bor ude i Gullestrup, lidt uden for Herning. Og der har jeg dem tit med på legepladsen i snor. Og der er mange af børnene, der tager dem og går og leger med dem. Hvis der nu kommer en ud på gulvet her, vil den så kunne fisse så meget rundt, at I ikke kan fange dem? De kan være hurtige, ja. Altså, det er ikke sådan, at vi ikke kan fange dem, men det kan tage tid. Nå. Det kan det. De er så hurtige? Det er de. Og når der er så mange mennesker, så forsøger de nok også at gemme sig. Ja. Og så er det måske ikke helt nemt. Jamen, tak fordi du viste os. Ja, det var så lidt.